Når I skal opstarte en apporttræningsøvelse, så er det vigtigt, at I finder en apportgenstand. Og det, nogle af dem kan bedst lide dem, der er hårde, nogle kan bedst lide dem, der er bløde. Hende her kan helt klart bedst lide dem, der er bløde. Og den bliver altså kun brugt til apport. I må ikke bruge den til at lege og alle mulige andre ting. Den her, den bliver kun brugt i en apportøvelse. Så skal I finde ud af, til at starte med, om jeres hund er en af dem, som bliver meget vild og meget hiver fat i tingene, eller om den, ligesom hende her for eksempel, overhovedet ikke har lyst til at have noget med apporten at gøre. Fordi det, der er det første skridt i apporten, det er bare, at vi skal have lært hunden at tage apporten ind i munden, og når vi så kommer med en godbid til at slippe, så skal de så slippe den. Det er første step, så hunden skal lære at tage den ind i munden, holde fast i den, og så slippe den igen. Og der er de to typer. Hende her vil slet ikke have noget med apporten at gøre i starten. Jeg må løbe med den og lege med den og du ved, slip, lave ruskeleje, alle mulige ting med hende for hovedet og få hende til at vil, altså, tage fat i den. Det tog faktisk ret lang tid at få leget nok ind i hende, og hun overhovedet gad at tage fat i den, så jeg kunne slet ikke komme dertil, hvor jeg kunne sige slip, fordi hun var slet ikke interesseret i at tage den ind i munden. Så jeg må lege det rigtig meget ind i hende. Og det er det, man tit må gøre. Det er, at man sidder og leger med den og får dem til at lege med den. Og så når de ligesom bider fast om den, så kan man komme med godbiden og sige slip. Hvis det er den anden type hund, som meget gerne vil tage fat i den, og som rusker den, og som bliver meget vild, så skal I ikke lege med den. Så ikke noget med at stå og lege trække lege, fordi så er jeres problem ikke, at de ikke vil tage fat i den. Jeres problem vil være, at de ikke vil slippe den. Så der er det meget vigtigt, at man ikke står og rusker og fremprovokerer, at de bliver endnu mere vilde. Så der er det bare vigtigt ligesom at give dem den, og så snart de ligesom markerer med tænderne, så er I hurtigt med at have en rigtig god, lækker godbid klar, som I står med lige foran snuden på hunden, og siger slip, sådan så at den her godbid, den er så lækker, at hunden slipper. Og der holder I selvfølgelig bare fast i apporten, men I står ikke og rusker i den. Så det er bare at give den apporten, og når de tager fat, så kommer I hurtigt med godbiden og siger slip. Og så får de selvfølgelig godbiden. Men det er en bytteleje. Det er sådan en, du skal tage fat i apporten, og du skal slippe den igen. Slip. Det er ikke. Så jeres første fidus, eller jeres første skridt, det er at finde ud af, hvordan jeres hund bedst vil tage den her i munden, og så sidde klar med en godbid, som I kan få dem til at slippe med. Slip. Det er ikke. Prøv jer frem. Det er virkelig mit bedste råd. Hvad for en apport vil de tage i munden? Dygtig slip! Skal I lege det lidt ind i dem? Slip! Eller har I en hund, der kører op af det, og skal I bare nøjes med at give den stille og roligt, og så bare holde igen, og så finde en god godbid. Men de skal simpelthen bare lære, at det er ikke mere end det, der skal ske. Og jeg siger ret hurtigt slip, fordi hvis jeg giver hende den og venter for længe, så sker der det som regel, at hun spytter den ud igen. Der kan I se. Er du dygtig slip, skat? Hvor er hun god? Er du så dygtig, du samler den op til mig igen, når du taber den? Du er så skide god. Du er så god. Hun er nemlig sådan en, der ikke vil sidde med den for længe i munden, så snart jeg kan se, at hun tager fat i den og bare holder den en lille smule, så er jeg ret hurtig til at komme og sige slip, inden hun taber den, fordi ellers så sidder hun med den 3 sekunder, og så spytter hun den ud igen. Så jeg sørger for at være hurtig og komme og sige slip og tage den igen, inden hun taber den. Slip. Ja, men du var ellers sød, du samlede den op til mig igen. Slip. Det er første skridt. Find en apport, som de har lyst til at tage fat i hende her. Hun vil hverken have dem, der har lavet plastik i munden, og hun vil heller ikke have dem, der har lavet træ i munden. Hun vil kun have de her bløde nogen i munden. Og jeg var nødt til at slip og lege det ind i hende for overhovedet at kunne få hende til at tage den. Og da jeg så havde leget det ind i hende og kunne få hende til slip at tage fat i den, så begyndte jeg så at eksperimentere med ikke at lege med den, men simpelthen bare at give hende den slip og så sige slip. Ja, godt. Slip. Det er første skridt. Ja.